Det bedste ved jobbet som chauffør, det er simpelthen at se alle de glade kunder, når du kommer og henter og bringer dem. Det giver mig en glad følelse af at, ligesom at gøre noget for nogen, og ligesom vide, at du er med til at gøre en forskel for dem i løbet af dagen. Jeg hedder Celine, jeg er 26 år gammel og kommer fra Kalundborg. Hvem jeg kunne anbefale at arbejde hos Nordien? Jamen, helt klart nye chauffører, der søger nye udfordringer. Jeg står selv som ny chauffør, og Nordien var et af de første firmaer, jeg søgte hos. Det samarbejde, jeg har med de kollegaer, jeg har oppe i Vestland deroppe, det er rigtig godt. Er der noget, jeg kommer og har spørgsmål om, så ringer jeg bare, og så får jeg et svar. Og er de i nærheden, så kommer de og hjælper mig. Så jeg er super glad og bare rigtig glad for at være her. Bedste ved min arbejdssted, så mødes man med forskellige folk, og sådan ældre mennesker, dem der har brug for vores hjælp. Det kan jeg godt lide. Jeg kan godt lide at hjælpe de ældre mennesker. Jeg hedder Hikmet. Jeg er 46 år gammel. Jeg begyndte den her branche for 5 år siden. Starter for første gang hos Nordien, og der er jeg stadigvæk hos dem. Det er jeg glad for det. Bedste ved jobbet, det er mine arbejdskolleger og så er det min chef og sådan noget. Det er jeg glad for, også for vores driftsleder og sådan noget. Hvis vi har brug for hjælp, så ringer vi bare til kontoret, så får vi alt det her hjælp fra kontoret. Der skal være noget nyt. De har brug for vores hjælp. Det er derfor, det kører som handicapkørsel. Og når jeg hjælper dem, ikke, når så kommer jeg hjem, så er jeg rigtig glad for det. Du møder gode mennesker hver dag, og glade mennesker. Og så det er så fedeste er at hjælpe mennesker, som behøver hjælp. Mit navn er Said. Jeg arbejder i Nordien faktisk i mange år, og jeg er senior rådgiver i en halvdel af min tid. Og en halvdel af min tid, så er jeg ude og køre som chauffør. Den bedste at arbejde hos Nordien er at arbejde med menneskerne og hjælpe så meget du kan hjælpe. Jeg vil anbefale at arbejde hos Nordien, hvis man er villig at arbejde med mennesker. Man skal være menneskelig, omsorgsfuld, og man skal være hjælpsom. Til gengæld så får man også et smil tilbage. Det nyder jeg.